Lafferty's har sine aner i en irsk familie, der flyttede fra Irland til Skotland i slutningen af det 19. århundrede, og der ernærede sig som kulminearbejder eller i spiritusindustrien. Der er dog en familie med en meget multikulturel arv. Ejerparet Claudia og Alberto har begge to italienske rødder, hvilket man måske kunne udlade af navnene. Og de har begge to lært deres håndværk i Italiens vin- og grappaproduktion. Der er der også spiritusen, der er deres hjertebarn, og Lafferty's laver produkter, der kombinerer det bedste fra Skotland med det bedste fra Italien. Alle produkter er 100% håndlavet, og ingredienslisten til deres gin de er fuldt offentlige, så du ved, hvad du får. Lafferty's har på nuværende tidspunkt tre produkter i sortimentet. En klassisk London Dry Gin, en middelhavsinspireret gin og en lækker skotsk blended whisky. Alle har scoret virkelig stor hæder ved nogle spiritusfestivaler, og sortimentet det vil helt sikkert blive udvidet i den kommende tid.